Jeg vil, jeg vil rigtig gerne sige velkommen til dig, Dina, og Tak. velkommen til jer, som er med på i det her talkshow i dag. Jeg er rigtig glad for at se jer, og rigtig glad for, at så mange vil være med til at lytte om, hvordan man yder en rigtig god kundeservice, og det er absolut noget, som Dina ved rigtig meget om. Agendaen i dag, den bliver som sagt et talkshow, hvor Dina og jeg taler om det her med at yde god kundeservice, primært Dina. Når vi kommer et stykke hen halvvejs, så vil jeg lave et reklameindslag for vores Sign Up Summit, en konference med fokus på abonnement. Den handler om abonnement. Der vil I også kunne møde Dina og hendes partner Michael, der vil fortælle om lige præcis det her med boblende kundeservice, som de absolut yder i champagnekassen, men der vil også være rigtig mange andre ting, det vil jeg lige fortælle lidt om halvvejs. Som sagt kan I stille spørgsmål undervejs, gør det meget gerne i chatten, men I kan stille alle de spørgsmål, I har lyst til, og fyre endelig af. Vi skal nok nå dem alle sammen. Eventuelt går vi lidt over tiden, for det er vigtigt at få spurgt ind til det, som man enten ikke forstår, eller lige skal have uddybet, eller hvis I skal ikke sidde og brænde inde med nogle spørgsmål om kundeservice eller abonnement, så længe vi sidder her. Men Dina, jeg vil rigtig gerne lige starte med, jeg tror de fleste kender dig, hvis man holder sig bare en lille smule på LinkedIn og er lidt interesseret i abonnement eller kundeservice, så kan man simpelthen ikke have undgået at stifte bekendtskab med dig. Men jeg synes lige, du skal kunne sige et par ord om dig selv og champagnekassen. Tak, Mette. Og ja, jeg er jo nok i virkeligheden ret god til at råbe højt og sige ting højt og få bredt mine budskaber ud, fordi jeg synes, det er super vigtigt, og jeg elsker det her med at få lov til at inspirere andre og dele ud af alt det, vi gør, og hvordan vi gør det, fordi jo flere vi er, der kan løfte hinanden, jo mere værdifuldt føler jeg, at det er at gå på arbejde. En hurtig og kort indflyvning, så hedder jeg Dina, og jeg driver det her abonnement, der hedder Champagnekassen. Vi er nu i gang på det 6. år, og ja, det har ikke været sådan en forretningsstrategi, eller det har ikke været en virksomhed, der er lavet på et skrivebord. Det her, alting, det er gjort ud fra mavefornemmelse, drømme, egne forventninger, og sådan et lille drys af magi og held og en fed konstellation, hvor Michael er usandsynligt dygtig til alt, der vedrører champagne. Og jeg er god til at sige tingene højt, og jeg er god til at dele ud, og jeg kører i et hurtigt gear, eller i et højt gear, hvilket betyder, at det går stærkt, og det går stærkt, når det kommer fra min hånd, og det er de to grunde til, at vi i virkeligheden er her i dag, og grunden til, at vi er kommet så langt med champagnekassen, som vi er. Ja. Og det er I, og det tror jeg, vi bruger jer jo i vores forretning, som handler om abonnement. Jeg hedder Mette Fruensgaard, for jer, der ikke kender mig. Jeg kommer fra Sign Up Academy, som hjælper med at skabe, udvikle, optimere, skalere abonnementsforretninger. Og vi bruger meget tit Dina som eksempel, og Dina og Michaels forretning, fordi I er så brandgode til at skabe de her relationer, som er utrolig vigtige, når man arbejder med abonnement. Skabe de her lange og dybe relationer, der gør, undskyld, at folk har lyst til at blive hængende og blive med at være medlem. Det er noget af det, vi skal tale om i dag, og det kommer vi tilbage til. Men ja, når man som Dina brænder for det og har lyst til at give lidt af sig selv på for eksempel LinkedIn, så er det i hvert fald første skridt til at skabe de her relationer, som gør, at skridtet til god kundeservice faktisk bliver nemmere. Ja. Øhm, ja, der kommer stadigvæk lidt ind, så jeg vil bare sige velkommen til jer, der også lige er kommet med her de sidste par minutter. Stil endelig spørgsmål undervejs, hvis I har nogen. Jeg holder øje med chatten her ved siden af. Hvis jeg kigger til siden, så er det fordi, jeg har min anden skærm her ved siden af, hvor spørgsmålene sidder. Men Dina, det skulle jo handle om det her med at yde fantastisk kundeservice. Og da vi talte sammen for nogle uger siden, da vi planlagde det her, der var vi ikke i tvivl om, at det kunne vi sagtens fylde tiden med. Og der talte vi også om, og det har jeg jo ligesom også reklameret lidt for, at man kan yde for god kundeservice. Og der kunne jeg egentlig godt tænke mig at starte og sige, jamen kundeservice, det tror vi alle sammen, vi ved, hvad er. Og det er jo det, som vi netop skal være, hvad kan man sige, være gode til. Men hvad er det egentlig, man skal være gode til, og hvornår er det, at man måske yder for god kundeservice? Hvad er dit bud her, Dina?
Ja, altså jeg synes jo lige, jeg starter med den med den gode kundeservice. Ja. Fordi det er klart, jeg synes jo også, at forskellen mellem, hvornår noget er godt, og hvornår noget er for godt eller for meget, er sindssygt vigtig. Fordi det kan hurtigt komme til at handle om alt det, vi skal gøre, og hvor meget vi skal gøre det, og vi skal blive ved med at gøre det igen og igen, og altid. Hvis jeg lige skruer tiden tilbage, så kommer hele vores måde at yde kundeservice faktisk fra hjertet. Og når jeg siger det, så er det fordi, at jeg mærker rigtig meget efter, hvad jeg selv forventer i købsituationer, når jeg selv er ude at handle, når jeg køber noget på nettet. Jeg er enormt sådan analytisk i min egen tilgang til det at være kunde i andre butikker. Og jeg gør det stadigvæk nu, efter alle de her år har været i gang. Så vurderer jeg på, når der er en eller anden købsituation, jeg har gang i, så mærker jeg lige efter, gjorde det her noget godt ved mig, eller gjorde det her egentlig, jeg tænkte, det havde jeg absolut ikke lyst til, og der overskred en grænse, eller det var ikke noget, som jeg synes var en god måde at yde kundeservice på. Og når jeg siger det her højt, er det faktisk, fordi jeg tror ikke, at man nogensinde bliver færdig med at udvikle den kundeservice, man laver. Jeg tror aldrig, man har lavet en drejebog, der hedder, det er sådan her, vi gør det, og det er den rigtige måde, og det er sådan her, vi skal yde kundeservice på. Jeg tror, det er statisk. Jeg tror, man hele tiden skal følge markedet, tendenser, trends, og man skal hele tiden udvikle sig, og på samme måde udvikle forretningen. Og der kommer vi nok lige som for allerførste gang tilbage til noget af det, jeg synes, man ikke skal gøre. Fordi hvis jeg ser tilbage på en fejl, vi gjorde fra starten af, så var det, at vi ydede kundeservice 24/7. Og det gør vi sådan set stadigvæk. Og det er jo i virkeligheden, fordi at vi har vendet vores kunder til, at vi er på chatten og messenger og mail og opkald og ja, det er lige før man kan sende en brevdue, hvad jeg vil sige. Det er vi døgnets 24 timer, det er vi 365 dage året rundt. Og det har været en super fed måde at opbygge forretningen. Det har gjort, at vores kunder har vidst, hvor vi var. De har aldrig ventet på svar. De har aldrig brokket sig over, at de ikke har hørt noget, fordi at de vidste, sender de en sms kl. 22 til Dina og spørger, hvordan Søren, der er noget, der er galt med mit login, så sidder Dina på chatten, og så svarer hun ting lørdag aften kl. 22. Men her 6 år efter er det super, super svært at vende kunder og medlemmer til, at jeg ikke skal svare ting kl. 22. Og det er klart, at jeg kan ikke bare beslutte mig for fra den ene dag til den anden, så cut, nu er det slut, nu er der 8-16 arbejdstider her, fordi så vil de alle sammen reagere på, hvad søren, og hvad er der sket, og hold nu op, og hvordan har tingene ændret sig. Så det er en proces, vi er i gang med, og bare lige for at sætte ord på, så ringer vores medlemmer til os nytårsaften kl. 18:30, for lige at skal have gode råd omkring den champagne, der nu passer til forretten nytårsaften, og de ringer også juleaften omkring julechampagnerne. Og vi tager telefonen, det er ikke noget med, at den bare er gået på mute, og vi er gået på ferie. Det har vi altid gjort, og det er en del af vores koncept. Men der er også en bagside, fordi at man skaber en forventning ud i den anden side til, at jamen, det har de gjort i 5 år, så det bliver de selvfølgelig ved med at gøre. Så lige nu er jeg i gang med den her sådan udtrapning, og når jeg siger udtrapning, så kan det godt lyde negativt, men det er i virkeligheden bare en udtrapning fra nytårsaften, juleaften, lørdag efter kl. 22, fordi der lægger jeg min telefon væk og forsøger at lave nogle andre ting. Og det er for mig der, hvor man kan lave for meget eller for udvidet kundeservice, fordi jeg jo skaber en sådan forventning og også et behov i den anden ende, og selvfølgelig gør jeg det, det er jo mig selv, der har skabt det, for de har været vant til, at det var sådan, og når man som kunde vender sig til noget, så er det rigtig, rigtig svært at vende sig til, at det er noget andet. Vil jeg have gjort det anderledes med det? Det er jeg ikke sikker på, at jeg ville, fordi det har jo også skabt den loyalitet, og det har skabt den connection til vores kunder og medlemmer, som vi har i dag. Vi er tætte, der er rigtig, rigtig mange relationer, som ikke bare er et sælger-køber-relation. Det er virkelig ægte relationer, hvor vi kender hinanden, og hvor vi ved, hvad hinanden står for. Og det er jo det, man opbygger med et abonnement, og hvor forskellen ligger fra at have en webshop med en kunde, der kommer ind og ud igen, så er det her relationsskabende. Og det betyder også, at på samme måde, som man vil skrive til sin veninde, fredag aften kl. 21, så sender man lige en sms til mig og skriver, at jeg skal rejse til Champagne i næste uge, Dina. Hvorfor hotel skal vi tage at bo på? Så det er en dårlig ting, det er noget, jeg vil anbefale, at man ikke gør, og som jeg siger, ja, jeg ville nok ikke have gjort det anderledes, men den dag i dag kan jeg godt se, at hvis jeg havde skruet lidt ned for niveauet til at starte med, så havde niveauet ikke været så forventningerne og troen på, at jeg var der, ikke været så høj, som den er i dag her, så mange år efter. Og det er jo en rigtig god pointe. Det her med at få god kundeservice, det er jo egentlig for din egen skyld, når du netop nævner det her eksempel. Fordi kunderne synes jo sandsynligvis, det er fedt, de kan ringe nytårsaften klokken halv 7,
efter dronningens nytårstale og stille spørgsmål. Jeg tror personligt, det vil slet ikke falde mig ind, at jeg kunne gøre det. Så har det ikke også noget at gøre med, at du måske har vækket et behov, som måske i hvert fald for de fleste slet ikke var der, men nu når nu jeg kan, fordi det har jeg fundet ud af, at jeg kan, så bliver det jo pludselig til noget, Jo. ja, til et behov, som... Ja. Så blev det et behov. Hvis jeg ikke havde skabt det behov, hvis ikke jeg havde vendet dem til, at det var sådan, det var, så havde det behov jo aldrig været der. Så tror jeg ikke, at der var lige så mange, der havde... Og i virkeligheden er der også rigtig mange med det, der skriver, prøv at høre, Dina, jeg skriver nu, jeg ved godt, det er lørdag aften, du skal først svare mig på mandag. Så det er heller ikke sådan, at alle sidder og venter på, at nu får jeg svar på det, jeg skal spørge om nu og her. Men det er klart, at jeg er super bevidst omkring, at det er noget, jeg har været med til at skabe, og når jeg har været med til at skabe det, jamen, så er det også mit ansvar lige så stille at få det ned på et niveau, hvor det giver mening, og hvor vi også har et almindeligt familieliv, og hvor vi også kan holde fri nytårsaften, og ikke behøver at være på telefonen for at svare på spørgsmål om champagne. Ja, og jeg synes jo, det giver god mening, og det tænker jeg, at de fleste vil kunne forstå. Jeg kunne godt tænke mig at spørge jer, der er med her. Nu var det her et af dines eksempler på for god kundeservice. Hvad tænker I? Kan man yde for god kundeservice? Kan I ikke bare lige skrive bare ja eller nej, eller hvad hedder det, eller hvordan, hvad I sådan kort tænker om det her med for god kundeservice, enten i forhold til kunderne eller i forhold til jer selv. Og det vil jeg rigtig gerne lige bede jer om, opfordre jer til at skrive lidt i chatten om, og jeg kan jo godt se, at der er nogle spørgsmål kommet allerede. Nu ved jeg ikke, A9TA, hvem er? Man skriver nemlig ja, absolut. Men mens der lige er folk måske lige skriver, Dina, så har Linda spurgt, hvor mange I er i firmaet. Ja, vi er i virkeligheden Michael, min mand, som er ham, der ved alt om champagne. Så er vi mig, der er i motorrummet, og i virkeligheden laver kundeservice-delen og alt det inde i forretningen. Og så er vi Emil i Åben Rå, som hjælper til med lager og kundeservice, men kun det kundeservice, som handler om, mit kort er fejlet, Emil, hvordan opdaterer jeg det, eller Emil, kan min pakke blive sendt til sommerhuset den her måned, fordi jeg er ikke derhjemme. Men alt, der ligesom er relateret til et menneske, eller en rådgivning om champagne, eller alle mulige andre ting, kommer selvfølgelig til os, men de mere sådan praktiske spørgsmål ligger hos Emil. Og ja, det er også, så har han en gang imellem en inde at hjælpe med at pakke, fordi vi pakker mange kasser og mange weborder hver dag, men vi er ligesom grundstenen i den her forretning, og det er også 3, der driver den. Så 3 personer. Så der er ikke nogen, I kan uddelegere til at sige nytårsaften og juleaften. Nu laver vi en lagtplan, og i år er det din tur, og næste år er det nogen andres tur. Så er det i hvert fald kun dig og Michael og Emil, der vil kunne byde ind. Og vi har været en del flere medarbejdere, og for et lille års tid siden tog Michael og jeg den beslutning, vi kaldte det selv Back to Basic. Og det gjorde vi simpelthen fordi, at jo større vi blev, jo flere vi blev, jo længere kom vi væk fra kunderne. Jo længere kom vi væk fra relationerne, og jo mindre var det Michael og jeg, der var den, og der var på, og det var os, der svarede, fordi det er jo klart, at så har man nogle andre mennesker til at gå i stedet for en. Og det kunne vi mærke, at det blev forkert. Det blev ikke det, vi drømte om. Det blev ikke os, der stod på mål for tingene. Det var ikke vores historie. Det var ikke vores kundeservice. Så vi tog den her beslutning om at flytte fra 800 kvadratmeter i Karlslunde til det hyggeligste, dejligste sted på Greve Strandvej på 75 kvadratmeter, hvor Michael og jeg er nu. Og så er der så Emil, som ikke er ansat, men han arbejder for os. Og han tager sig så alt det praktiske, alt med driften af systemerne, alt med pakkeriet, alt med sådan de hårde, tunge ting, som vedrører alle de her paller, der skal pakkes hver måned, som jo førhen var os, der stod på mål for, når der var sygdom, jamen så var det Michael og jeg, der pakkede om aftenen og om natten, og alt det, der nu ligger i den driftsdel. Så den har vi valgt at outsource, og så er vi bare os. Og det har betydet, at vi er endnu tættere på medlemmerne, på kunderne igen. Det er i virkeligheden det, vi drømte om, det var, at det var os, der var den, at den her relation, den kunne bygges op, og jo mere relationen bliver bygget op, jo længere tid er medlemmerne på, og jo mere værdifuldt bliver det for os, og jo mere værdifuldt bliver det også for dem, der så er med i champagnekassen. Så man kan jo roligt sige, at en del af champagnekassens succes, og især med at yde den her spektakulære kundeservice, som I jo yder, er, at det kun er jer. Altså, det er ikke andre til at tage over, så I bestemmer, I lægger selv niveauet, og niveauet er jo, at I for eksempel her mors dag kørt ud med alle champagnepakkerne selv. Der var I så nødt til at få nogen med, fordi der var noget,
der kiksede, eller der ikke gik, som det skulle i hvert fald. Men jeg kunne i hvert fald se, at der var mange, der havde kørt rundt i hele Danmark med champagne, fordi at de skulle nå frem. Ja, vi ville være 100% sikre på, at vores kunder fik den perfekte oplevelse, og at når der kom friske blomster med den her gave, så var det enormt vigtigt for os, at der ikke kunne ske det uheldige, at der ville stå noget i en pakkeshop, og eksempelvis ville blive dårligere og visne og hænge med hovedet, fordi at, det havde vi ikke lyst til at stå på mål for. Så vi tog en sindssyg beslutning, og jeg er også sådan en, der siger ja, og tror på, at det er trylle lige at køre rundt i hele Danmark. Og der var med det ordre fra Skagen til Åbenrå og Esbjerg og København, og der var ordre i hele Danmark. Og vi var 7 mennesker, der kørte rundt i 2 dage, og jeg undervurderede nok som altid, fordi det er en del af mit DNA, det er at undervurdere tingene. Men den respons, der har været bagefter, og den følelse af at møde medlemmerne, og rent faktisk Emil var ham, der tog hele Sønderjylland, fordi lageret hørte til i Åbenrå, og den følelse, han også ringede tilbage, da han var færdig og sagde, ej, hvor er det fedt at møde medlemmerne og kunderne på den her måde. Hvor er det nogle vilde relationer, hvor er det vildt, at de på den måde takker og er glade, og folk stod klar med is og sodavand, og altså, ja, det var i virkeligheden de mest givende 2 dage at være ude og levere de her ting, og men det var den sindssygeste opgave, næsten vi nogensinde har taget på os, men det bekræfter lige præcis det her med kundeserviceoplevelsen, at jeg går ikke på kompromis en eneste gang. Jeg nægter, at der skal sidde så meget som en kunde, og har været utilfreds, eller har fået en dårlig oplevelse, eller at der er en blomst, som ender i en pakkeshop, som jeg startede med at sige, som ikke er frisk, eller at produktet ikke lever op til det, man har forventet, fordi vi har skabt et niveau af, et højt niveau, og det bliver vi ved med altid at satse på at levere. Så opgaven var stor, opgaven var vild. Holy Moses, hvor tog det mange timer med det, og var der langt fra, altså hele Nordjylland, og hvad det krævede at køre rundt deroppe, og mine forældre, der hjalp til, og gamle naboer, og det var en sindssyg opgave. Men det vi så høster bagefter er Trustpilot, og ord, og folk, der skriver, og den anerkendelse, der kommer tilbage, det gjorde det, altså det er det hele hver gang i 10.000. Ja, og jeg tænker også, at det er jo et eksempel, hvor jeg har lyst til at sige, er det for god kundeservice? Helt ærligt, hånden på hjertet. Og det igen, det er jo ikke for kunderne. For kunderne, der synes de jo, wow, det er kun dem. De lukker døren op, så får de deres blomster champagne i hånden, og synes, det er fantastisk. Men for jer, hold nu op, tænker jeg. Vil I gøre det igen? Altså det var jo fordi, at der var noget omkring levering, at det var ligesom der, den klinsede, at jeg var sikker på, at den ville blive leveret privat, og så havde jeg ro i maven i forhold til, hvis det var en privat levering, men eftersom at det så måske kun endte med, at blomsterne kom til en pakkeshop, Ja. så var jeg sådan ikke villig til at løbe den risiko. Så nej, jeg ville ikke gøre det igen med det, men det ville jeg, hvis jeg igen fik fornemmelsen af, at der var noget, der kunne gå galt, noget, der ikke ville leve op til det, jeg selv ville forvente, så ville jeg ikke blinke et sekund, så ville jeg gøre det en gang til. Men hvis nogen spurgte mig, skal vi ikke gøre det igen til næste år? Det var da mega fedt at køre ud på mors dag. Nej, så ville jeg så havde jeg fundet en anden sjov løsning og mødtes med dem på en anden måde, fordi opgaven var vild og vanvittig. Men hvis der var noget på spil, og hvis vores niveau og vores kundeservice var på spil, oh yes, så havde jeg kørt rundt i hele Tyskland, hvis det var det, der galt. Ja, fantastisk. Jeg kan også se på de kommentarer, der kommer ind her, og nu sagde jeg jo A9 til A, det er jo selvfølgelig Anita, det var bare mig, der ikke er kvik nok. Det er jo en genial, sjov måde at skrive sit navn på. Men jeg kan jo se, at kommentarerne jo netop er totalt fed idé, skriver Christine. Jeg tænker, I skaber wow-effekt for jeres kunder, og det er en super måde at differentiere jer på. Christian skriver, spørgsmålet er vel, om den gode kundeservice giver vækst og eller avance, og spørgsmålet er, om denne forretning er skalerbar. Og der er vi igen over i det her med, hvad er god kundeservice? Er kundeservicen for min skyld, eller for kundernes skyld? Sat lidt på spidsen. Linda skriver, jeg ved ikke, om du oplyser med... Må jeg sætte en kommentar til den lige før? Ja. Fordi igen, der er forskel. Havde vi drevet udelukkende en webshop, hvor det var kunde ind, køb noget, kunde ud, jeg ser dig måske aldrig igen. Nej, selvfølgelig, det var det mest vanvittige, jeg har gjort i mit liv. Ved at drive et abonnement, hvor at vi på 6. år stadigvæk har rigtig mange af de medlemmer med, der var med på kasse 1, da vi startede det her. I og med, jeg ved, at det her det er så lange relationer, i og med, jeg ved, at vi har meget, meget få hurtigt ind, hurtigt ud medlemmer, så er det absolut det hele værd. Og jeg ved også, at de fleste kunder, der køber vores varer på webshoppen, også er vores abonnementskunder.
så kan det godt være, at varen her ikke var en del, altså morsdagsgaven ikke var en del af abonnementet, og at det var en traditionel webshop-order, men jeg ved, at rigtig, rigtig mange enten var eksisterende medlemmer, eller er, eller så kommer de til at blive det igen. Så i og med, at det her det er så relationsskabende, så vil jeg sige, jeg kan næsten ikke gøre op i økonomi, hvor meget jeg er villig til at gøre, for at de her kunder, de bliver glade og tilfredse, og sidder og tænker, wow, jeg kunne ikke drømme om at købe noget andre steder, fordi jeg ved, kvaliteten er i orden hos Dina og Michael, og jeg ved, hvis der er det mindste problemer, eller en udfordring, eller noget, de er i tvivl om, så løser de det på en eller anden måde. Så jeg synes ikke, man kan gøre for meget, og det synes jeg ikke, man kan, fordi jo mere man gør, jo dygtigere man er, jo mere man går all in, jo længere tid har du dine medlemmer med, og det er jo trods alt det kommer an på, når man driver en abonnementsforretning, det er at sørge for, at den her lifetime value, den er så høj som overhovedet muligt. Så ja, og igen, man kan sige, hvis man havde 100 medlemmer, og det var 5 af de her medlemmer, man havde gjort noget fuldstændig ekstremt for, så bare de ord, de 5 medlemmer, de ville sige, som alle de resterende 95 medlemmer, de hører, det er lige så værdifuldt, fordi de tror så meget på, og ved jo, jamen, når jeg kan se det de gør, når jeg ved det måden, de håndterer det på, så har de også tryghed til at vide, jamen hvis det var mig, der havde den her udfordring, så havde de gjort det samme for mig. Så der er simpelthen så meget værdi i at gøre det her konsekvent igen og igen og igen, og aldrig gå på kompromis med det. Det er jeg fuldstændig enig i. Om der er sådan nogle kommentarer, der netop hedder, jeg tror absolut, man kan lave for god kundeservice, og Kirstine skriver, jeg synes ikke, man kan yde for god kundeservice, men man skal sætte sine priser og bemanding efter, om det er det, man satser på. Og det er jo også en anden ting, fordi nu har hvad hedder det, Goodiebox på et tidspunkt, nu er det et stykke tid siden, jeg sådan lige har været inde over deres forretning, men for nogle år tilbage havde de jo meget snak om deres kundeservice, som var, du kan ringe ind om alt, og der er ikke noget, der hedder tid. Og deres gode historie var jo var det 3,5 eller 5,5 time, der var en af deres kundeservice-medarbejdere, der havde talt med en af deres kunder. De havde vist været omkring rigtig, rigtig mange ting, tænker jeg, de havde. Men det var fordi, det var virkelig det, de satsede på, og da jeg for år tilbage talte, undskyld, men Nikolaj, som stadigvæk er manden i Goodiebox, så siger han, at det var også kundeservice, som var der de startede. Inden de overhovedet opfandt Goodiebox, der var det kundeservice. Det handlede om for dem, det de ville, det var noget, hvor de kunne yde den her spektakulære kundeservice, fordi det var det, de gerne, det var det, de ville, og det, de brændte for. Så der er jo noget i det her, hvor man kan sige, ja, nej, man kan ikke yde for god kundeservice, eller kan man, fordi balancen bliver jo, som Kirstine skriver, det man satser på. Og hvad hedder det, Heidi skriver også, jeg synes ikke, man kan give for god kundeservice, men det er vigtigt pointe, man skal sørge for at holde fri. Så og Linda skriver, jeg elsker selv kundeservice og får så meget input fra den tætte relation, men jeg overraskes også over, at vores kunder forventer svar lørdag eftermiddag. Og der tænker jeg nemlig lidt det her med, for god kundeservice er jo sandsynligvis noget, som handler om os selv, ikke om kunderne, men hvor meget orker jeg, og kan jeg, og hvor god en forretning er det for mig? Hvornår er det kipper over? Så når kunderne forventer svar lørdag eftermiddag, bliver det så ved med at være en god forretning? Jeg ved ikke, om det er ikke sådan noget, man kan sige ja eller nej til, men har du nogle tanker om det? Fordi I gør det jo, det er jo fordi, du siger, jamen jeg kan ikke lade være. Men hvis man sådan tænker, hvis man sådan lige på tager forretningshatten på, hvordan Jamen, hvis tænker du du så? tager forretningshatten på og kigger i en anden konstellation end måden, vi at gøre det på, så synes jeg også rigtig meget handler om forventningsafstemning. Fordi hvis man som kunde ved, hvad man kan forvente, og hvis man bliver holdt ordentligt og godt i hånden, så er det egentlig ikke så farligt at have nogle regler for, hvad man kan forvente. Så i virkeligheden tror jeg, at det handler om virkelig at være klar i spyttet, hvis man vælger at være relativt firkantet i sin kundeservice. Og der var lige en anden ting, der slog mig faktisk. Det var også et LinkedIn, jeg lavede den anden dag. Et LinkedIn-opslag. Fordi nogle gange så oplever jeg, hvis man skriver på Messenger til en virksomhed, hej, jeg vil gerne melde mig ud, eller jeg vil gerne gøre et eller andet. Så kommer der sådan en standardsvar, hvor der står, hej, tak for din besked, send os lige en mail. Og det kan jeg mærke, at det trigger et eller andet ind i mig, det her med, at jeg har faktisk brugt tid på at skrive til dig om noget i din forretning, jeg gerne vil have ændret, og nu skal jeg bruge ekstra arbejde på at gå ind og sende en mail efterfølgende. Så vi har valgt at lave kundeservice på samtlige kanaler, om det er på sms, eller Messenger, eller LinkedIn bagved. Vi laver, altså, jeg kunne ikke drømme om at skrive til nogen, send lige en mail til Emil, så fikser han det. Altså,
Så kan det godt være, at der er nogle ting, jeg får besked om via mine egne kanaler, som jeg så sender til Emil, som han så hjælper mig med. Jeg kunne aldrig drømme om at sende folk videre. Øhm, men jeg tror, hvis nu at der var kommet et svar, der hed, hej Katrine, vi holder lige weekend, og vi kysser på vores små champagnebørn. Jeg vender tilbage til dig på mandag. Så var der ikke nogen sure miner, så havde Katrine ikke skrevet en sur trustpile om, hvad i alverden er der sket, at I stoppede med at yde kundeservice. Men så havde jeg svaret hende, jeg havde anerkendt hende og set hende, og så havde jeg givet hende et svar på, hvornår hun kunne forvente, at jeg vendte tilbage på hendes spørgsmål. Så jeg tror, man kommer rigtig, rigtig langt ved at sætte sig i kundens sted, se, hvordan det føles at være kunden, og tilbage til det, jeg synes, det er røvirriterende at få en besked om, at jeg skal sende en mail. Så det er jo bare min eget udgangspunkt, og det er det, jeg siger, vi har bygget vores kundeservice op omkring, hvad jeg selv vil forvente, og det er sådan en ting, der trigger min hjerne til, jeg kan da finde på at skrive, jamen, hvorfor skal jeg sende en mail, når jeg jo lige har sendt tingene her? Jamen, det er fordi, vi kan bedre lave kundeservice på mail. Nej, det kan du ikke. Du kan kopiere den besked, jeg har sendt, og så lagt ind i mailsystemet. Men jeg er med på, at der er nogen, der godt kan lide det på den måde, men igen, forventningsafstemning med det, tror jeg er sindssygt vigtigt, det her med tider, og hvor man kan skrive, og hvorfor man kan skrive på de forskellige steder. Det er nok i virkeligheden der, altså sådan det vigtigste råd ligger, tror jeg. Og det tror jeg er fuldstændig, eller det er jeg fuldstændig enig med dig i, og sådan er det jo i stort set alle livets forhold, at man kommer helt ufattelig langt med forventningsafstemning. Og det her med forretning, som jeg så også lige spurgte om, der kan man sige, jamen, hvorfor yder vi kundeservice overhovedet? Og der er jo nogen, der ikke gør det. Der er jo nogen, hvor du nærmest ikke kan komme i kontakt med dem, eller som jeg skrev til det var så skat, jeg skrev til i går. Vi svarer inden for 10 dage. Altså, der var jo aldrig gået i en privat virksomhed. Der var ingen, jeg ville da bare tænke, 10 dage? Altså, I må da være åndssvage. Det kan jeg da ikke vente på. Og lige nu, og det handler endda om, at de siger, at jeg skal betale 19.000 kroner tilbage i skat, lige pludselig efter de har fortalt mig, at jeg skulle have 9.000 tilbage, hvor jeg sådan lidt, altså hvad har I gang i? Så det der vil jeg da faktisk gerne vide noget om. Men det accepterer vi, fordi det er skat. Deres forventningsafstemning er, jamen du må vente på, at vi får tid til dig, og det er jeg nødt til, fordi jeg har monopol på det. Men det var jo aldrig gået ind i en privat virksomhed, og så derfor handler det jo netop, forventningsafstemningen handler jo om at yde den her passende kundeservice, så du holder på kunderne. Ja. Og det vender vi tilbage til lige om et øjeblik, fordi nu vil jeg gerne lige slå et slag for vores Sign Up Summit, som vi holder her den 11. i 11. Bagerens fødselsdag, er der nogen, der kalder den 11. i 11. herovre i Jylland. Men den 11. november, der holder vi en konference, en abonnementskonference i Odense, på Odeon i Odense, det er en mandag, og den handler jo, som navnet siger, om abonnement. Og I kan møde Dina. Hun kommer sammen med Michael og fortæller om meget mere om kundeservice på den konference, men I kan også møde en hel masse andre rigtig spændende mennesker. Jeg sætter lige et link ind i chatten til Sign Up Summit. I vil kunne møde Christian Arnsted, der fortæller om, hvordan man investerer, og hvordan man skal bygge sin abonnementsforretning op, så en investor, en business angel er interesseret i den. I vil kunne høre Andreas Stirksen komme og fortælle om, hvordan man bekæmper churn. I vil kunne høre Werner Valeur, som lige har startet endnu en forretning op, han om et energiselskab. Men ellers så ved han jo en del om SaaS, altså software as a service virksomheder. Han fortæller om prissætning. Og der kommer 18-20 talere i alt, og det vil være for alle, som er overhovedet interesseret i abonnement, både stifter og founder, men også for folk, der arbejder i en abonnementsforretning. Der er noget for enhver stor eller lille virksomhed. Vi kan se på nuværende tidspunkt, er der rigtig mange store organisationer, der har tilmeldt sig også. Og selvom du ikke har en abonnementsforretning, selvom at du måske bare går og drømmer om en, så er der også noget for dig, fordi der kører simpelthen et separat nærmest undervisningsforløb i løbet af dagen med 4 masterclasses om at komme i gang med en abonnementsforretning, så man også kan tilmelde sig. Så det er bare en lille reklame for den her konference, som er den eneste af sin slags. Der er verdenspremiere på den, vi har ikke prøvet det før. Så meld jer til mandag den 11. november. Følg linket ind til Sign Up Summit, som jeg har sat ind i chatten. Der kan I læse meget mere om det, se hvem talerne er, og hvad de skal tale om. Og så kan I købe en billet, og frem til 27. november, altså en måneds tid endnu, der er der en early bird, så I sparer 1.000 kroner. Og efter den dato, der koster billetten 3950.
Ja, så det var sådan lige et reklameindslag her midt på, og egentlig også for at sige, jamen I kan høre Dina fortælle meget mere og stille spørgsmål til hende også den dag. Jo, Øhm, for at sige noget til det med det, jeg synes, det er super fedt, at I skaber det her sådan rum, hvor vi kan diskutere abonnement, fordi altså, det er ikke let at drive et abonnement. Det kræver sindssygt meget, og det er ikke nok bare at være god til kundeservice, som jeg er. Det er ikke nok bare at have et godt produkt, fordi Michael er usandsynligt dygtig til champagne. Der er så mange elementer, man skal kunne i det her. Og den kundeservice, som jeg yder her, skal jo gerne afspejle sig i alle andre klumper af den her forretning, så man ikke bliver i tvivl, og så man ikke synes, tingene er mærkelige. Og der er så meget psykologi bag et abonnement, og som jeg også sagde før, det her med, jamen, jeg investerer i medlemmet, jeg investerer i relationen, men det gør jeg jo i alt det, jeg laver. Alt det, jeg laver, har jeg hele tiden i mente. Hvordan kan jeg putte værdi på det her medlemskab, så mit medlem er med så lang tid som muligt, og så mit medlem er så glad som muligt, så det medlem går ud og rekrutterer nye medlemmer for mig. Så det der med at samle al den viden med det på et sted, synes jeg er genialt, og det er jo selvfølgelig derfor, jeg også har sagt ja til at være med. Fordi jeg kan også blive meget, meget klogere, og selvom vi har gjort det her i mange år, og vi er meget, meget privilegerede og har succes med det, vi gør, så kan jeg blive bedre hver eneste dag og få nye idéer og få ny guidance og vejledning til, hvordan kan vi skrue på nogle små knapper. Fordi det, der er i det her, det er jo, at det er bitte små knapper, man skruer på hele tiden, for hele tiden at blive bedre og dygtigere, og hele tiden holde øje med de her tal, så forretningen er så god som muligt. Og hvis man interesserer sig for den psykologi, som jo er det, jeg er allermest drevet af, det er, hvad er det for nogle bitte små knapper, man kan gøre noget ved for at ændre på tingene, så er der så meget at gå ud og hente, og der er så meget at komme efter i en abonnementsforretning, fordi det er så anderledes end en traditionel ind- og ud-kunde, kalder det, når det er en mere sådan webshop-baseret. Ja, og det er fuldstændig rigtigt. Og det, som jeg også tænker er enormt vigtigt at tænke på, det er jo netop, at abonnement er jo en kæmpe paraply, og nogen anser kun abonnement for at være en betalingsmulighed, men det er det ikke. Det er jo en hel måde at drive forretning på, men man skal ikke underkende, at man faktisk kan lære helt utrolig meget, også af nogen, der har en anden type abonnementsforretning. Man kan sagtens få virkelig gode, inspirerende idéer af nogen, der har en webshop med en abonnementsforretning ved siden af, selvom man måske selv driver en medievirksomhed, eller en mere et boksabonnement af en art. Det er den her synergi, der opstår, når man faktisk kan udveksle gode idéer. Også om kundeservice, synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig interessant. Og nu sagde du lige noget, som lige trykkede på en knap, med noget, jeg lige fik lyst til at dele. Fordi det er ikke bare en løbende betaling. Det er ikke bare penge, der bliver hævet den første, og så kommer pengene ind. Og ja, bare inden for det her, vi har hver måned cirka 100 medlemskaber, der fejler, hvor der sker en eller anden ting med kortet. Nets har afvist kortet af, der er 6, 7, 8 forskellige grunde til, hvorfor de her betalinger kan fejle. Og ja, bare for at gøre det tilbage med sådan det personlige, så er det altså mig, der sidder med min mobiltelefon og sender sms'er til vores medlemmer og skriver, hej Henrik, dit kort er fejlet den her måned. Jeg kan se, at dit kort er udløbet. Jeg vil rigtig gerne have dig med igen, hvis du har lyst til at være med, og det ikke var, fordi du ønskede dig at melde dig ud, så har jeg lige et link, hvor du kan gå ind og opdatere dit betalingskort. Og så kommer der en sms tilbage på min private telefon, hvor Henrik skriver, ej hvor fedt mand, og hey Dina, jeg er så på vej i sommerhus. Kan du ikke lige sende den til mig den 8. i stedet for den første? Og med det her vil jeg bare sige, det her gør vi jo, fordi det ikke er en eller anden autogenereret sms, der kommer ud, og så får man sådan en eller anden robot i den anden ende. Tryk 1, hvis du vil opdatere kort, og tryk 2, hvis du vil, nu tager jeg det lidt til kanten, men bare for at sige, at selv de her ting, selv 100 medlemmer, hvor der går noget galt med kortet, dem håndterer jeg i hånden og skriver til og hjælper og guider og ringer dem op, hvis der er noget, der driller. Og det er jo bare en lille ting, det her. Det her skulle man tænke ud fra, at det er ikke bare sådan en hver måned og 100 medlemmer, det er godt nok mange kort, der fejler. Ja, men til gengæld, når man er blevet hjulpet og hørt og anerkendt og guidet og forventningsafstemt, så er det jo også ham Henrik, der virkelig er glad for det råd og det vejledning, han har fået, og så er der meget, meget større chance for, at han rent faktisk bliver og har lyst til at være med, fordi jeg tager det alvorligt, og jeg holder folk i hånden hele vejen igennem. Dina, kunne man gøre det? Er der en, der har spurgt her lidt tidligere i chatten, nu skal jeg lige have fundet det, om det handler om, hvor mange medlemmer I egentlig har. Det er jo selvfølgelig også i forhold til at levere, men jeg tænker, kan man gøre det, hvis man har 10 eller 20 eller 100 gange så mange medlemmer, som I har? Ja, det er virkelig et fedt spørgsmål. Jeg tror, at hvis man har 10 eller 20 eller 100 gange flere medlemmer, så er det selvfølgelig noget andet, end det vi har valgt. Fordi vi har jo valgt kvalitet frem for kvantitet.
Og i det valg ligger der også, at vi vil være nær med vores medlemmer, vi vil være nær med vores kunder, vi vil have det sådan, at de 70 medlemmer, der kommer og henter champagnekassen ned i vores butik, at dem ved vi, hvem er. Vi kender dem på navn. Vi ved, at Marianne sidste måned var i gang med at få skiftet vinduer i sommerhuset, så vi spørger hende lige, hvad Marianne, skal du hjem og drikke champagne? Er de blevet færdige med jeres vinduer i jeres sommerhus? Og det er rigtigt, at hvis du har 10.000 medlemmer, så kan du ikke gøre det på samme måde, men så har man heller ikke taget et valg om, at det abonnement, man driver, er et så nærværende, autentisk og så vedrørende et abonnement, som er det, vi driver. Altså forstået sådan, nu nævnte du selv Goodiebox, jamen det er et spørgsmål om, at der kommer nogle varer hjem til dig, og du skal prøve nogle produkter, du skal udvikle din sådan sans for forskellige beautyprodukter. Der har vi jo ikke brug for at vide, hvem Nikolaj er i den anden ende, og det er ikke ham, der ligesom står på mål, og det er jo heller ikke Nikolaj, der er ude og håndplukke de næste cremer, kvinderne skal smøre ansigtet ind i. Så nej, det er rigtigt, det er ikke alle steder, hvor det kan og skal gøres på den her måde, men jeg tror stadigvæk på, at ved at gøre det, ved at have den her fokus på kvalitet frem for kvantitet, så får man en bedre forretning. Det kan godt være, at vi ikke kan have 10.000 medlemmer og skalere til 10 lande, fordi det ønsker vi ikke, men til gengæld så har vi så mange loyale kunder og medlemmer i vores medlemsklub, at jeg kan love dig for, at når de nævner inde på arbejdet, i vinklubben, skal vi ikke holde et eller andet næste måned, og hvad kan vi dog finde på? Så det første medlem rækker hånden op og siger, det ved jeg, og jeg har nummeret til Michael, og jeg ved, hvad han står for, og jeg har de fedeste oplevelser, og så er den vinsmagning til vinklubben solgt, og chefen har også allerede købt ind på, at der skal købes gaver til alle medarbejderne, og måske også deres samarbejdspartnere. Så det kan godt være, at vi ikke kan skalere. Der var også et spørgsmål med sådan skaleringsmuligheder. Nej, fuldstændig rigtigt. Vi har valgt, at vi ikke vil have flere end 2100 medlemmer. Det er, fordi Michael kan ikke få flasker fra de små særlige bønder, hvis der er mere end 2100. Men til gengæld, den bredde, der er på det salg, vi kan lave ved siden af, er enorm og er så værdifuld, fordi de kunder, vi har, de er så loyale, og de er så, de vil anbefale os til samtlige mennesker, de kommer omkring, og det er meget, meget værdifuldt, fordi det er jo penge, vi så sparer i markedsføring, eller det er noget, så skal vi ikke selv ud og løbe de her penge hjem på andre steder. Ja, præcis. Og det her, det var også Christian, der skrev det her med, spørgsmålet er, om den gode kundeservice giver vækst eller avance, fordi det handler om skalerbarhed. Og der tænker jeg, at I gør det på jeres måde. Og der skal man selvfølgelig finde sin egen måde, alt efter hvilken type forretning man nu driver. Men nu brugte du Goodiebox som eksempel, og jeg kunne da godt se, hvis nu at det ikke havde været Nikolaj, men en anden. Altså jeg kunne da godt, og de kunne måske have en partner, som de kørte ind over, som gjorde det til noget personligt, som var den, der ligesom stod for hver måned, og stod som afsender, lavede videoer om, nu skal I prøve at se her, hvad det er for noget, der er i kassen, og jeg bruger det på den her måde, og det her det er super lækkert, og man kan også noget mere, og man kan, altså jeg tænker, der er masser af ting, som er skalerbart i den sammenhæng, som kan gøre det personligt, men om man laver en video sammen med den her boks, hvor folk efterhånden kender den her person, som bruger de produkter, eller i jeres tilfælde drikker champagne, eller hvad det nu er, man har, det kan man sagtens gøre på en måde, og nu jeg ved jeg godt, vi er lidt uden for kundeservice, men netop som det bliver personligt, hvis man så har teamet, der kan bakke op om, at der så måske er 10.000 eller 100.000 medlemmer på den rigtige måde, og får dem med sig, så det bliver personligt, og det kan man altså godt. Det behøver jo ikke at være en chatbot hver gang. Både kundeservice-delen og personligheden kan selvfølgelig godt køre i to spor, men jeg tror på, at meget af det hænger sammen, og ja, det skal jo ikke være mig som person. Det er et valg, vi har taget, fordi det føles rigtigt for os, men det behøver jo ikke at være det rigtige for forretningen, hvis man ser det udelukkende med forretningsbriller på. Og det og igen, ja, som du startede med at sige, forventningsafstemning. Det handler jo både om forventningsafstemning i forhold til sig selv. Hvad er det for et mål, jeg har med min forretning? Hvor meget vil jeg skalere den? Og I har et mål, der hedder, jamen vi vil ikke ud over de her 2100, fordi vi vil ikke ud og pludselig skulle have nogle helt andre champagnehuse med, som ikke kan levere det, som I ønsker. Og det er jo også jeres strategi, og det er jo den, som det hele egentlig skal bygges op om, også i andre sammenhænge. Jo, når man vælger at gøre det på den måde med det, undskyld, at de afbryder, så betyder det jo også, at man fortæller de medlemmer, man har, at vi ikke går på kompromis med nogle af de dele. Altså, jeg synes, det er en vigtig del, og det er også derfor, vi siger det rigtig, rigtig højt, fordi det bekræfter jo netop over for vores medlemmer, at det er vigtigst for os, at deres oplevelse med de champagne, de får, er de bedste oplevelser.
end det er vigtigt for os at skalere og blive en kæmpe verdensforretning og nå ud over landets grænser. Så Ja. der ligger også en enorm sådan, troværdighed og en følelse for medlemmerne omkring, at det vi siger er også det vi gør, og at vi står på mål for, hvorfor vi gør det på den måde, og vi fortæller historien om, hvorfor det ikke ville kunne lade sig gøre, hvis vi var 5.000 eller 6.000 medlemmer. Ja. Så man kan sige, hvis man sådan skulle opsummere her, vi er ikke færdige nu, men alligevel kunne sige, der hvor vi er nu i det her talkshow, opsummere og sige, jamen god kundeservice handler rigtig, rigtig meget om forventningsafstemning, men det handler jo så også, tænker jeg, derudover om at overraske, for jeg tænker meget, det I gør for jeres kunder eller medlemmer, det er jo at overraske dem, fordi der er jo ingen, der forventer at få leveret ting i hånden på mors dag, eller nogle af de andre ting, I har gjort i tidens løb. Så er det ikke også en del af det, at man har et niveau, man har en forventningsafstemning? Jeg svarer ikke på dine mails juleaften eller efter klokken et eller andet om lørdagen. Og det tror jeg, de fleste kan forstå. Eller jeg får et svar, der hedder, eller man får et standardsvar måske, og måske et personligt standardsvar, du hører fra mig på mandag. Men det handler jo vel også om, at altså en gang imellem trods alt at overraske og sige, jamen lige nu der er jeg, der kan jeg godt, eller nu gør jeg noget, som du ikke havde regnet med i en eller anden sammenhæng. Jo, jeg synes, det handler rigtig meget om at overraske, og så handler det om, at man også skal, altså, der ligger også tanker bag ved det her. Det er ikke noget, vi bare gør fuldstændig blindt og tænker, nu kører vi bare ud til hele Danmark, og så gør vi ikke mere noget nummer ud af det. Det er klart, at jeg bruger det også i forretningen. Nu er det her LinkedIn, og der sidder mennesker, som driver sin egen forretning, og som selvfølgelig skal have nogle gode råd med. Det er jo ikke, altså du ved, der ligger også tanker bag det her. Så det er klart, at jeg deler alt fra, hvordan vi står her og sveder fredag aften, fordi vi lige pludselig skal til at køre ud med det. Jeg deler processen. Jeg deler, at vores børn er med, og at de lærer, jamen når vi lige pludselig tager sådan en beslutning her, så er vi i det her alle sammen, og så er det også Jamie på 8, der er med ude, og han sad med papiret og skulle krydse af, hvilke adresser vi var inde på, og det deler jeg. Så jeg deler jo hele vejen rundt de beslutninger, vi tager, så det ikke bare er en udgift med at køre ud med tingene, men det også bliver en del af min markedsføring og fortælle, hvad vi gør. Fordi det vil jo ikke have nogen værdi, hvis bare vi holdt mund og lød som ingenting, og bare lukkede øjnene og skyndte os at køre ud med tingene. Så var der ingen, der anede, vi havde gjort det. Jo, selvfølgelig de kunder, der havde fået varerne. Men man kan også bruge de her vilde beslutninger og de her ekstraordinære ting, hvor man overrasker i sin markedsføring. Og det er jo penge, man ikke kan gøre op, fordi jeg ville ikke kunne have lavet et betalt Facebook-opslag, der ville have givet nær så meget credibility og sådan good feeling omkring det, vi gør. Det ville jeg aldrig have kunne betale mig fra, fordi her der viser jeg en til en det ægte, hvad vi var ude at gøre, hvordan vi gjorde det, og jeg delte, ja, nu kan jeg faktisk se, at Rikke kigger med, Rikke, hvor jeg ved, Markus og Silke kom forbi, og hun delte på sin egen LinkedIn og på Instagram og alle mulige steder. Wow, jeg har lige haft besøg af Silke, som jeg kender fra Autisme Ungdom, og Markus, og de kom forbi med, og hvor var det sindssygt, og jeg sad herhjemme og håbede, at den der, du ved, og lige pludselig så var det dem, der bankede på min dør, og så skulle jeg have morsdagsgaven. Altså det er så værdifuldt, og det er så værdifuldt, det bliver delt for andre, men det er vitterligt også værdifuldt for en selv, at man deler de her beslutninger. Så det er også, altså, jeg gør det ikke fuldstændig blindfoldet. Der ligger også masser af ting bag, hvor jeg godt ved, at det her, det skal vi bruge til noget, det skal vi bruge til noget værdifuldt på alle vores kanaler, at vi gør det, vi gør. Så det er mine forretningsøjne, som jo selvfølgelig ikke kun handler om kundeservice og kundeoplevelsen, men også handler om selve driften af forretningen og hvilken værdi det kan give. Lige præcis, fordi det er jo blevet nævnt nogle gange, det her med avancen og forretningen skal kunne være skalerbare, og jeg tænker, det er jo ikke fordi, igen, som tror jeg har sagt før, det er jo ikke fordi, at jeg synes, alle skal gøre som dine, men det er enormt vigtigt, at man gør sig klart, hvad er det for en forretning, jeg har, hvad er det, jeg vil med den, og der er jo nogen, og der er vi jo meget, meget forskellige. Nogen, de har en idé, som måske ikke har lang levetid, så den handler bare om lynhurtigt for skudt af, for folk til at købe sit produkt, velvidende, at måske inden for forholdsvis kort tid, er det hele kopieret, eller der er den trend død. Og abonnementstrenden er der nogen, der har erklæret død for nogle år siden, og det er den altså ikke, hvis man kan kalde det for en trend. Men det her med, at man ligesom rider på en bølge og får mest muligt ud af den. Og der er i den sammenhæng, og nu uden at nævne nogen som helst, ikke fordi jeg tænker på nogen specielt, men der kan det jo godt være, at man sådan siger, okay, det er ikke her kundeservice, simpelthen ikke vigtigt, for lige om et øjeblik, så er min forretning alligevel et andet sted.
Hvorimod andre, de siger ligesom jer, eller på alle mulige steder derimellem, jeg har brug for mine kunder. Min forretning er langtidsholdbar, og derfor har jeg brug for, at mine kunder bliver hængende, og det er uanset om det er abonnement eller ej. Jeg har brug for at yde en kundeservice, der gør, at mine kunder kommer tilbage igen og igen og køber hos mig, eller som abonnementsforretning bliver hængende. Og det er jo de her relationer, man skaber, som jeg også nævnte i starten. De her lange, dybe relationer, hvis man kan skabe dem til kunderne, så bliver de hængende. Og så gør det ikke noget, at man fejler en gang imellem. Hvis man har skabt en god relation, så gør det ikke noget, at en gang imellem, så er der noget, der kikser. Så vil ens kunder bære over med en. Og det er jo også en del af forretningen. Og det er jo den her balance, som der også Anita skrev i starten, tror jeg det var. Det er en balance mellem, hvor meget og hvor lidt skal jeg yde, for at jeg selv kan være i det, og for at kunderne faktisk føler, at de får en god service og føler sig hørt og set. Og mega vigtigt for pokker med det, fordi hvis man kigger på vores Trustpilot, vi har den højeste score. Jeg har faktisk lige i går, fordi nu har jeg nørdet lidt Trustpilot, nørdet ind og fundet alle nogen, der laver noget, som vi laver og så videre, fordi jeg går op i det her. Jeg kan se, at vi ligger på 5,0. Jeg har ikke kunne finde andre. Nu skal der nok være nogen bagefter, der skriver, jeg har så lige fundet en her. Jeg har virkelig scrollet hele markedet igennem for at se, at vi ligger absolut højst på vores Trustpilot. Men det betyder ikke, at vi ikke laver fejl med det. Hold nu kæft, vi laver fejl. Jeg er kommet til at sende forkert. Jeg laver masser af fejl, men forskellen er, at jeg håndterer fejlene lige med det samme. Jeg opdager, at det er sket. Jeg tager ansvar for det, og jeg tager deres ansvar for ting, der ikke nødvendigvis er mit problem. Eksempelvis, hvis det er GLS, der har leveret en pakke forkert, så kan det godt være, at det ikke er mig, der har gjort det, men det er mit problem, det er mig, der skal løse det. Og så sender jeg en ny pakke med det samme, jeg løser det. Jeg kunne aldrig drømme om at skrive, nå, du har fødselsdag på lørdag, og da din pakke er ikke kommet, dumme GLS, nu må du bare sætte dig og vente på dem. Jeg løser det, jeg tager ansvar for det, jeg sender en ny kasse, og så tager jeg ligesom den ekstra udgift på mig, fordi det er mit ansvar, jeg skal have en god kunde i den anden ende. Så det er bare for at sige, holy Moses, vi laver fejl. Selv til nytår, hvor der er nogen, der ikke har fået deres nytårschampagne, så løser jeg det. Jeg skriver rundt i mit netværk. Er der nogen, jeg kender, der skal til Odense og holde nytår, fordi jeg har en kunde, der sidder og er ked af det. Deres nytårschampagne er ikke nået frem af en eller anden grund. Vi har lavet en eller anden fejl, for vi laver fejl. Så er der en, der rækker hånden op. Ja, jeg skal til Odense og fejre nytår. Jeg kører hjem til vedkommende kører ud og leverer til Hans inde i Odense Midtby, og I kan lige garantere, at den Hans, han sidder til det der nytårsselskab og siger, wow, det er for sindssygt, mand. Men der var glippet noget, jeg var lidt utilfreds. Jeg forsvarer med det samme, og trylle i nytårsdag, eller om eftermiddagen i nytårsaften, der har jeg fået mine ting igen. Så fejlen er ikke farlig. Det er ikke farligt at lave fejl. Jeg er ikke bange for at fejle. Oh my god, jeg laver mange fejl med det. Det hele kan se så fint og poleret ud. Jeg laver masser af fejl. Jeg er sådan en 80% type. Jeg løber med alting. Det er derfor, jeg har også ADHD. Det har jeg fået konstateret for nyligt. Ikke, at det er noget med det her at gøre, men det er fordi, det går stærkt i mit hoved. Jeg løber stærkt. Jeg når som regel at gøre det 80% perfekt, og så er jeg løbet videre. Det vil sige, at jeg har sådan 20% gap med ting, der skal gribes og ordnes og fikses. Og der er nogle gange nogle ting, der bliver misset, og det er der. Men forskellen er, at jeg tager ansvar lige med det samme. Kort og kontant, løser det, finder på den bedste måde at løse det på, og sørger for, at den kunde sidder i den anden ende og tænker, wow, okay, der blev jeg lige overhalet med 100 i timen, og hvor var det en fed måde at løse det på, og nu sidder jeg tilbage og ikke har nogen udfordringer eller problemer. Så det er bare for at sige, at man skal ikke være bange for fejlene, man skal ikke være bange for ting, der går galt, fordi det går galt for alle, og jeg lægger gerne mine ting på bordet, for det gør de ved Grød også her, men jeg løser det, og jeg er der for. Ja, og jeg tænker også, det handler lige præcis om løsningen af måden, man håndterer fejlene på. Det er jo det er lige præcis der, den gode kundeservice også kommer ind i billedet, fordi ja, vi begår fejl, der er ingen af os, der ikke begår fejl. Det vil jeg gerne lægge ud på bloggen og sige, det er der altså ingen, der ikke gør. Men det handler om, hvordan man løser dem, hvordan man kommer videre fra det der skridt, der var forkert. Og nu nævner jeg lige bare det nu, fordi jeg selv nævnte Trustpilot. Ja. Fordi Trustpilot, og nu nævnte jeg er meget, meget glad, og hold nu kæft, hvor er der sindssygt mange anmeldelser derinde, og hvor jeg er stolt og lykkelig for det. Men man skal ikke være bange for de dårlige anmeldelser på Trustpilot, for det handler egentlig, jeg starter egentlig, når jeg skal se folk an på Trustpilot, så starter jeg med at se de dårlige. Og det er ikke fordi, jeg vil se, hvad de har gjort af dårlige ting, eller om de har sendt en dårlig vare, fordi det stoler jeg på nok skal være godt nok, men det er deres håndtering af det, der er sket. Og det er det allerførste, jeg kigger efter, det er, anerkender de, ser de, bliver der overhovedet svaret? Det værste, jeg kan se, det er, at der ligger 60 ubesvaret, enstjernede, virkelig, virkelig dårlige anmeldelser, der er ikke blevet håndteret, der er ikke blevet svaret, der er ikke blevet gjort noget, så er jeg ude af den butik lige med det samme, fordi det lugter langt væk af ikke til ansvar for problemerne. Men ligger der 5 dårlige anmeldelser med nogle fejl, der er sket, noget, der er sendt forkert, en vare, der har været, vi sender champagne ud, der kan godt være en champagne, der har været et problem med,
det er ikke det, der er farligt, men det er farligt, at man ikke håndterer det, og man ikke viser omverdenen via den her Trustpilot, at man håndterer tingene, når der sker fejl. Og det synes jeg, der er for mange, der glemmer. Jeg ser alt for mange med nogle Trustpilot-anmeldelser, der er forfærdeligt grimme, hvor jeg næsten tager mig til hovedet og tænker, nej, det, altså, du ved, det vil bare kræve, at du lige skrev dig inden, kære Helle, ej, hvor jeg er ked af det. Jeg løser det med det samme. Jeg sender en ny champagne, og jeg ringer også lige til dig for at høre, hvad kan jeg gøre en anden gang. Og det er en kæmpe opfordring. Gud, hvor er det vigtigt, at man får svaret på de der ting og håndteret det. Og det er fuldstændig, kun give dig ret. Vi kan jo sidde her og give hinanden ret, Dina, men det er jo lige præcis noget af det, som jeg også selv oplever. Og det tænker vi alle sammen selv sidder med dem her, hvor man sådan tænker, der er nogen, der hvor mavefornemmelsen, der begynder at ikke være god, det er jo typisk netop der, hvor man kan se, at de svarer ikke, de tager ikke sig ikke af det, eller de ser ud som om, de er blevet personligt fornærmet over, at der er nogen, der ikke synes, de har ydet en god service, og det synes jeg bare heller ikke endnu værre, ja. Jesper, han har anbefalet folk at læse noget, der hedder Effortless Experience. Den kender jeg ikke. Men til det, der har Kirstine skrevet, det var derfor, jeg lige nævner det. Hun vil undersøge det nærmere, for det er ikke... han skriver, man har data, der viser, at wow-effekt ikke opbygger loyalitet. Og så skriver Kirstine, det er ikke det, hun har erfaret, faktisk tværtimod. Og så spørger hun egentlig, kan wow-effekt forveksles med varm luft? Og der med wow-effekt tænker hun excellent kundeservice. Og jeg synes faktisk, det er ret interessant. Og nu kender jeg som sagt ikke den her effortless experience. Men jeg tænker også, der er enormt stor forskel i, hvad det er for en type forretning, man har. Og en sidste ting, vi lige kan nå her, inden vi slutter af. Vi har jo alle sammen konkurrenter. Og det der med at kopiere man kan se, at der er nogen, der gør det skide godt, så nu gør jeg det samme. Det skal man jo, tænker jeg i hvert fald personligt også passe på med. Altså jeg bliver ved med, selvom det er 10-15 år siden, de første, der sender pakker, webshop, der sender pakker ud, de begyndte at smide et bolsje eller et stykke chokolade i pakken. Det er der stadigvæk nogen, der gør. Og jeg har sådan lidt, lad nu bare være. Altså jeg gider ikke at have en eller anden karamel, når jeg bestiller, hvad det nu end er, jeg bestiller. Det er ligesom, det var fedt første gang, man fik det, og anden og tredje, men ikke 517. gang. Så det er sådan nogle gange lidt det her med, hvordan, altså jeg ved ikke, jeg kender ikke den her, som Jesper refererer til, men det her med en wow-effekt, den dør jo også ned. Så jeg tænker så til sidst, Dina, kan du blive ved med at yde den her excellente kundeservice? Kan du blive ved med, at dine kunder sidder og tænker, hold kæft, hvor er det fedt. Altså det, jeg bliver overrasket gang på gang. Ja, for pokker. Resten af mit liv. Men det er jo også fordi med det, det er jo fordi, jeg er drevet af det her. Det er fordi, mit hjerte brænder for det her. Hvis du spurgte Michael, bare lige for at slutte den af med et eksempel med ham. Michael ved alt om champagne. Han er sindssygt dygtig til den del. Og han går også op i, at vi yder god kundeservice. Men for ham er det ikke interessant. For ham er han ikke drevet af det. Det er ikke en... Altså, han analyserer ikke, når han laver køb på forskellige ting, og altså, du ved, jeg analyserer på alt, når jeg har abonneret på et eller andet, eller lige har abonneret på et eller andet amerikansk make-up-mærke, og lige pludselig så sendte de bare en pakke ekstra til mig, uden jeg var klar over det, jeg betalte også for den, og hvor jeg siger til Michael, ej, hvor giver det mig en dårlig følelse i maven, at de bare sender noget, uden jeg føler, at jeg har bedt om det, hvor han var sådan lidt, nå, men er det da ikke meget dejligt, du får det? Så nej, og når jeg kan mærke, at det skaber en følelse i mig, så skal jeg kigge ind i vores abonnement og tænke, er der nogle steder, hvor vi gør noget med vores medlemmer, som egentlig er ment i en god tanke, men skaber en følelse hos dem af, ej, det har jeg egentlig ikke bedt om. Så jeg tror, min sådan analytiske måde at tænke på, og altså det er min interesse, det her. Det er det, jeg brænder for. Det er det, der fylder min hjerne 24/7. Så det er også klart, at derfor er det kundeservice-delen, der er interessant for mig. Derfor stopper jeg aldrig med det. Derfor arbejder jeg med konstant at gøre det bedre og sjovere. Og nu nævner du det her med at kopiere andre. Jeg synes, man skal kigge på de andre. Man skal købe alle mulige blandede og sjove ting, som er inden for sin egen branche. Så skal man mærke efter i maven. Så skal man tage alt det bedste, og så skal man gøre det sit eget. Man skal ikke lave en copy-paste, men man skal eje det, man skal føle det, man skal mærke efter i maven, man skal vurdere, om det passer ind på sit eget, og så skal man på en eller anden måde twerke det, så det passer ind i sit eget abonnement, eller sin egen forretning, så man selv ejer den, og så man selv ligesom også er afsender på noget, som man selv har fundet på. Så forskellen er, jeg tror heller ikke, at alle ville kunne gøre det her, for jeg tror, mange ville løbe død i det. Men fordi det her, det er mit DNA, det er det, jeg tænker på i det, jeg slår øjnene op, og det er det sidste, jeg tænker på, når jeg ligger min telefon, og jeg lægger mig til at sove, det er psykologien bag det at drive et abonnement, og i særdeleshed kundeservice, i særdeleshed oplevelsen. Og det er jo en gave, jeg har, som jeg ikke bare vil forvente. At det er jo ikke alle, der har den gave. Så det er også, altså,
det niveau, vi har lagt, og den måde, vi gør det på, er selvfølgelig lidt forblændet af, at jeg har den følelse omkring det, og det er min største passion, det er at dyrke det her, og gøre det bedre, og gøre det vildere dag for dag. Så vi bliver ved med at gøre, det bliver endnu vildere. Om et år, når vi sidder her igen og har et andet talkshow med det, så har jeg fundet på nye, sindssyge, innovative idéer, og så gør jeg tingene på en helt ny måde, fordi det har jeg fundet ud af, det gør de i USA, så det skal vi også prøve at gøre i Danmark, og der håber jeg, at det er blevet udvidet og udviklet endnu mere, og bliver endnu vildere, endnu mere wow. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at du vil sidde med noget nyt, Dina, som jeg kender dig. Og jeg tænker heller ikke nødvendigvis, at det kommer fra USA, fordi jeg tror faktisk godt, vi kan selv. Men det passer meget godt med, for lige at slutte af med det, som Julie egentlig har skrevet, at emnet er kundeservice, men et kort blik, hun nævner så om trivsel. Men jeg synes egentlig, at det kunne være interessant lige at høre, hvad du siger, Dina, til det, hun skriver. Hvor svært vil det være at få ansatte med samme høje ambitionsniveau, og så samtidig have trivsel? I har passionen, men vil det ikke forsvinde med flere ansatte? Og der tænker jeg også, at hvis du er den her kæmpe store organisation med flere 100.000 medlemmer, hvordan kan man få den her følelse ind i en meget større organisation? Kan man det? Tror Det du? tror jeg godt, man kan, men jeg tror, man skal være, altså jeg er ikke den fødte leder, det har jeg aldrig sagt højt, at jeg var, og det er en stor opgave, og det er noget, man så skal, altså hvis du skal føde en sådan, hvad skal man sige, en måde at tænke på, hvis du skal få hele dit team til at tænke og være og agere og være virksomheden, det kræver jo en kæmpe investering i sig selv, og det tror jeg, hvis det er det, man er god til, hvis det er det, man brænder for, hvis det er det, man er god til at udvikle teams og få dem til at eje noget og føle noget og være noget, så tror jeg sagtens, man kan. Men den evne skal man have som person, hvor at det tror jeg, man skal gøre klar for sig selv. Jamen, så kan det ikke hjælpe noget, man som mig er god til selv at få idéerne og eksekvere på dem og yde kundeservice. Men så skal man i stedet for have de kompetencer, der hedder, jamen, jeg er god til at lede og fordele og få andre til at være dygtige til at gøre det. Og hvis ikke man selv kan, så skal man finde en, der er god til det. Så jeg tror Ja. sagtens, man kan, men man skal tage ansvar for det, og man skal i særdeleshed vide, hvad der er sine egne styrker, og hvad der er ens svagheder. For man kan ikke gøre det, fordi det står i en bog, og fordi man læser, okay, så skal du gøre sådan og sådan, og skal I holde teammøder, og så skal I gøre det og det. Det kan ikke lade sig gøre. Det skal være noget, man brænder for, noget man kan, og noget, man har i sig, tror jeg. Jeg tror også, det er det, som du siger, man skal have det i sig. Og der kan man jo som en dygtig leder, tænker jeg, som har været leder i en del år, en dygtig og visionær leder, kan man jo også godt sørge for sin ansattes trivsel, så de får lyst til at yde det ekstra, der skal til, for eksempel. Og kundeservice, ikke bare i kundeservice, men ligegyldigt hvilket niveau man i øvrigt sidder på i organisationen. Nå, Dina, tiden er løbet. Det har været virkelig, virkelig spændende, og det var nogle interessante input, der er kommet undervejs. Der var ikke så mange direkte spørgsmål, men nogle meget interessante input om det her med for god kundeservice, forventningsafstemninger, hvornår er det øvrigt også er en god forretning. Og ikke mindst trivsel også hos en selv. Og der tænker jeg slet ikke, du vil kunne trives med ikke at yde en god kundeservice. Så på den måde er den jo, skal man også have den in mente. Ej, vi kan lige slutte af med en sjov en med det, hvis jeg lige har 30 sekunder. Ja, jamen det har du. Jeg vil sige, det har du. Du spurgte mig jo selv om på et eller andet tidspunkt, eller jeg tror faktisk, at vi snakkede om, da vi skulle snakke om det her oplæg, hvornår den her med at køre ud og levere morsdagsgaven, den ikke havde fungeret. Havde jeg nu drevet et abonnement, og jeg levede af at sælge eksempelvis kondomer eller sexlegetøj, så er jeg faktisk ikke 100% sikker på med det, at det havde været super fedt, at jeg havde stået der i døren med en fin pakke med logoer på. Så der er altså tidspunkter, hvor man kan tage den for langt og køre ud og levere sine ting, og der er nogle produkter, hvor jeg tænker, det ville være virkelig akavet, at tingene blev leveret personligt. Og det synes jeg bare var en lidt sjov vinkel på det, for vi havde jo aftalt, eller vi havde snakket om, er der nogensinde et tidspunkt, hvor det her ikke giver mening? Ja, det indrømmer jeg, der er nogle produkter, hvor man ikke har lyst til at se afsenderen i døren, og hvor man egentlig bare gerne vil have en diskret pakke leveret med posten. Det synes jeg bare var sådan lidt sjov tanke, som vi godt lige kunne slutte den her med. Det kan godt være, at Sinful ikke skal køre ud på valentinsdag med de pakker, der nu er bestilt. Det tænker jeg ikke ret mange vil synes var fedt. Så du har fuldstændig ret, og det er så den her lille krølle, og jeg havde faktisk lige her i øjeblikket glemt den, Dina. Det var godt, du fik den med, fordi det er jo lige den krølle, at det handler jo både om ens forretning og ens selv, og ens produkter ikke mindst. Hvad er det egentlig, der giver mening? Og det siger jo bare, hvor vigtigt det er, at vi kigger ind i vores forretning og siger, hvad er det, der giver mening i den her forretning, for mine kunder og for den virksomhed, jeg i øvrigt kører. Ikke så? Ja, lad det være de afsluttende ord.
Tusind tak til jer, der er blevet hængende. Heldigvis, de fleste af jer er blevet hængende her til slut. Jeg kan kun anbefale jer at lige bruge linket ind til Sign Up Summit og melde jer til, eller i hvert fald lige læse, hvad den her konference er. Der kan I møde Dina og Michael og en hel række andre virkelig interessante mennesker. Vi lægger ud med Anne Skare, der kommer og fortæller om fremtidens abonnement, hvis man er interesseret i det, og vi slutter af med Henrik Optimisten, som Mathiasen, som optimist, som netop bruger sig selv også ind i, hvordan er det, at måske man både skal gøre og ikke skal gøre, men i hvert fald rent optimistisk afslutning på dagen. De vildeste oplægsholdere, altså honestly, jeg glæder mig helt vildt. Det kan godt være, jeg glæder mig med det til at bidrage og sige noget, men jeg glæder mig også sindssygt til at lytte på, hvad alle de andre siger. Så det er virkelig et fedt team, jeg har fået, eller et fedt hold af oplægsholdere, og her mener jeg ikke mig selv. Jeg er bare glad for, at de har inviteret os med, men der er virkelig mange fede på, som jeg glæder mig helt vildt til at opleve. Det bliver en rigtig god dag. Og tak, og super tak. Jeg synes, det er fedt. Kirstine skriver, mange tak for i dag. Dejligt, at nogen sætter fokus på god kundeservice, og jeg tænker selvfølgelig, fordi det er jo relevant for os alle sammen, så det kan være, at vi skal sætte endnu mere fokus på det i fremtiden. Tak for en spændende time og input, og fortsat glæde. Tusind tak skal I have alle sammen, og tusind tak, fordi du var med, Dina. Og så ses vi forhåbentlig den 11. november. Det gør vi. Tak. Ja, tak for i dag. Hej hej.